spand med lidt lækker frugt og grønt, som jeg selv har kastet ind til den samme, så det kan være, at nogen kan hjælpe mig med det. Men det er altså om 5 minutter, når klokken bliver 4, og så vil jeg fortælle jer om de søde amerikanske dyr herinde. Hello, my name is Sophie, and in about 5 minutes I'm going to tell about the South American animals that we have here in the zoo. I'm going to do the speak in Danish, but if you have any questions, you're more than welcome to ask me afterwards. Så kan moren få lov til at lugte dem bag og sige, du er min, du er ikke min, du er min. Og så er det rigtig smart. Og hvis det nu er lidt svært at få lugtet den vej fra, så kan altså Mara-moren også godt finde på at tisse på hendes unger, så hun kan lugte på den måde, hvis unger der tilhører hende. Det er lidt specielt, men det er altså rigtig smart, for så kan de her ungerne samlet, og så er de altså lidt mindre sårbare. Vi har altså også endnu et dyr herinde, og den kan I se gå til højre. Det er altså vores myresluger, og det er helt fantastisk, at den er ude lige nu. Det er nemlig ikke ret tit, man ser det. Måske nogle af jer kan lægge mærke til, at på forkronerne, der går den på knoerne, så kløerne altså vender bagvendt. Det er nemlig et rovdyr, sådan en her myresluger. Den spiser kød, den spiser termitter, og den spiser ja. Men lidt sjovt, at den er et rovdyr, for den er ikke nogen tænder. Så det er jo lidt atypisk i forhold til, hvis man kigger på en tigertænder, som også er et rovdyr. Eller bare på en almindelig huskat, det er jo også et rovdyr. Der er altså ikke nogen tænder. Til gengæld har de en meget lang mund, som man også kan fornemme på nu, hvor den er ude her. Men mundbilen er ikke særlig bred, det vil sige, den kan ikke rigtig åbne. Helga mín, það ekki þetta fara upp á sig mín. Það er óslega setjast ekki stöða sig. Helga, jeg vil lappa lidt længere. Hvad gør man til? De får en mad lige om lidt. Skal vi blive og se det? 2 plus 2 plus 2. Hvis der er nogen, der tænker, vi kan lige nå det klokken 4. Så må vi hellere lige. Monarkerne, de ved godt, hvad der skal ske nu her, hva'? Men de minder mig om det. Nej, det er ikke en løb. Er det en løb? Hvad hedder det? Det er en lager. Den der er godt nok bare. Jeg Det er godt nok meget nysgerrig om, hvad Ikke nu, vi skal vente til klokken den er 4. Hvis der er nogen, der har været et andet sted end i haven og se nogle dyr, og så tænker de, vi kan lige præcis nå det til klokken 4. Det starter først klokken 4. Så det er ikke sådan noget. Vil I gerne have mig se den? Prøv ikke at lave lyd for, men det giver ikke lyd. Ja, mysen. Nej, det er bare sådan, det har de, ja. Det hører mig, der står jo mennesker alle Men det er det, der er laver. For at sluge de myrer der. Ja, ja. Hej, Lava. Det var meget stort. Hvad så? Det er meget sjovt, fordi det er meget op til 70 kilo, sådan nogle. Så det er altså nogle ordentligt store nogle. De ligner lidt for voksne marsvin, kan man sige. De er helt vilde med at bade, og det er også derfor, vi har en sø helt nede til venstre herinde i anlægget. Der ligger de altså rigtig tit, og hvis der kun er den ene, der ligger der, så kan den godt finde på at kalde på den anden og sige, hey, skal du ikke med ud og bade? Så de er altså nogle rigtig gode kammerater, der er til at gå herinde. Og som sagt, de spiser altså også nogenlunde det samme, som de andre dyr herinde gør. Så har vi maraerne, og en mara, det er den der sjove hare, der ligger nede ved den der store træstamme. Der er en, der går nu her, de er sådan lidt mørke oven på bagdelen, og så har de lange, tynde ben. Nogle af maraerne inde, de har unger, de går nok blevet noget større, end de var fra et par uger siden. Og maraerne, de får altså ret mange unger. De får ungerne nede i en hule, som er nok fra. Den måde, den gør det på, det er den her lange tunge, som er inde i bunden. Den drikker den simpelthen langt ud, og den er så helt klistret og slimet, og så sidder alt noget fast på den, og så suger den. Så det er rent faktisk en myresluger. Og de bor altså primært heroppe. Vi har 2 herinde, og vi har en lejlighed herovre, kan man sige. Der er altså forskellige staldbygninger til dyrene, så de ikke behøver at være sammen evigt og rigtigt. Og det er jo også det her med, at de har flere forskellige dyr sammen i et anlæg. Det er rigtig smart både for dyrene, men også for zoologisk have. Det er smart for dyrene, så skal de tage stilling til, okay, der er nogen, der ser anderledes ud, der er nogen, der lugter anderledes og reagerer anderledes. Mange af dem her, næsten alle af dem her
de er jo planteædere, og derfor så er de altså også byttedyr. Så de er lidt varme i hovedet, kan man sige, og derfor så har altså også nogen, der reagerer på voldsommerne. Nu kan vi se, at Guanaco her også er venstre for mig, der er og ruller sig lidt ud i sandet, og så er det rigtig forblødelse, der også er under hage. Men det har jo altså de her forskellige dyr sammen, og når man har det, så skal man jo altså også tage hensyn til dem alle sammen. Så derfor har vi granitbås